Hej, jeg hedder Patrick, og i den her video der vil jeg gennemgå, hvad der skal til for, at man får et speedbådsbevis, og også hvad er et speedbådsbevis egentlig? Først og fremmest, et speedbådsbevis, det giver dig ret til at være styrmand eller kaptajn på en båd under 15 meter i længden, uanset motorstørrelse. Du skal være 15 år, før du kan deltage på kursus og prøven, men du må først sejle lovligt, efter du er fyldt 16 år. Selve prøven, den består af, at der kommer en udefrakommende sensor fra noget, der hedder Danish Yacht Union, og han tester egentlig teori, og han tester, at man kan håndtere en båd og en besætning. Øvelserne, man skal præsentere, er, at man kan styre efter kompaskurser, man skal kunne styre mod mærker på land, I skal kunne accelerere og håndtere båden i fart, I skal lave noget, der hedder et hurtigt stop, hvor man viser, at man kan stoppe båden effektivt i fart. I skal lave noget mand over bord manøvre. Vi bruger en dukke, så der er ikke nogen, der skal i vandet. Og så skal I kunne lave havnemanøvre, hvor I kan demonstrere, at I kan ligge til kaj. Så der vil være en teoriprøve, og så vil der være den her praktiske prøve. Når I booker et kursus hos os, Speedbåden, så får man tilgang til noget undervisningsmateriale. Og det har vi lavet som 100% videobaseret. Det vil sige, at det egner sig super fint, hvis man har læsevanskeligheder. Alt bliver gennemgået via videoer. Vi taler bøjer, vigeregler, skibslys, skibslyd, lidt omkring søkort, så man ikke støder på grund. Alt, hvad der er brugbart, når man skal ud og sejle en motorbåd. Så det ser jeg hjemmefra på stuen. Der vil være lidt quizzer, der også lige følger op på hver video, så man er sikker på, at man har forstået pensum. Og når I så når til kursusdagen, der mødes I med jeres instruktør i eksempelvis den her båd. Og han gennemgår, hvordan man sikrer sig, at skibet er i sødygtig stand. Han gennemgår udstyret med jer, så I ved, hvor det er. Og så tager I ud og træner alle de manøvrer, jeg lige har sagt, at man gennemgår til prøven. Og det er helt normalt, hvis man ikke har sejlet før. Størstedelen af de elever, vi får, er helt grønne, og det er så fint. I kommer selvfølgelig for at lære det her, og vi tager os den tid, der det skal tage. Vi kører små hold, og derfor er vores kursuslængde heller ikke så lang som nogle af vores konkurrenter, som har virkelig mange elever på et kursus. Vi kører maks 6-7 mand, og så går man til prøve herfra. Og det minimerer altså ventetiden. Man sikrer også, at man får en masse tid bag rattet. Så jeg håber, at I vil tilmelde jer en af vores kurser. Og hvis I har nogle spørgsmål, er I altid velkommen til at kontakte os enten på mail eller bare give kald. Så er vi der, og så kan vi tage en lille snak om, hvad end I må have af bekymringer. Jeg håber, vi ses. God dag!